Hvordan er det at gå i gymnasiet? Jeg vil sige, at det er en fantastisk oplevelse. Man udfolder sig som person, og man lærer at være social på en helt anden måde, end man var i folkeskolen. Det er mega fedt, mega sjovt. Jeg elsker at komme på gymnasiet og møde alle mine venner og alle de mennesker, du er. At gå på gymnasiet er spændende. Man lærer mange nye ting. Man lærer mere om sig selv. Og man lærer lidt at vende sig til nye omgivelser og nye mennesker. Når man starter gymnasiet, så skal man forberede sig på at møde en masse nye mennesker. Man skal møde nye lærere, og man skal også møde nye fag. Og det skal man glæde sig til, fordi man kommer til at udvikle sig rigtig meget fagligt. Men man skal samtidig arbejde struktureret, fordi lektiebyrden er større i gymnasiet, end den er i folkeskolen. Og et er, at man kan selv lave sin egen struktur, men jeg opfordrer også til, at man rækker ud til de venner, ens klassekammerater, til at få et samarbejde om, hvordan man klarer lektierne bedst muligt. Den største forskel på folkeskolen og Ørestad Gymnasium er nok, at jeg på Ørestad har skulle være meget mere selvstændig og tage meget mere ansvar for både min læring, men også for det sociale. En anden ting, det er også den selvstændighed, man har her på gymnasiet. Det er helt anderledes. Man har virkelig meget mere ansvar her på gymnasiet for at få lavet sin aflevering og komme til tiden og ikke pjekke osv. Den største forskel mellem gymnasiet og folkeskolen, vil jeg selv sige, er det sociale sammenhold. På gymnasiet gør vi meget ud af, at vi er sammen alle sammen, og vi blander også på forskellige årgange. Hvor derimod på folkeskolen, så er man meget sammen med sin klasse kun. Min gamle folkeskole i forhold til Ørestad var meget lukket. Og det var meget sådan, man var et sted sammen med måske f.eks. 7. 8. og 9. klasserne var sammen. I forhold til på Ørestad, hvor alle bare altså, er samlet. Det særlige ved Ørestad Gymnasium, det er arkitekturen. Som elev, så bliver man undervist i det klassiske klasseværelse, hvor læreren kan lukke døren, man kan have elevdiskussioner og lærerforedraget, men vi har også åbne læringsmiljøer. Og det er kombinationen af de to, der er helt unikke ved Ørestad Gymnasium. Det faktum, at vi både har holdmiljøer og gruppemiljøer, betyder, at der er en enormt stor variation i undervisningen herude. En stor variation i undervisningsformer og aktiviteter. Jeg synes, jeg kan være meget mere kreativ her på gymnasiet, her på UG. Blandt andet på grund af arkitekturen her. Det gør også, at bare den tankegang, man har, og den kreativitet, man har og kan gøre godt med, det er helt anderledes end i folkeskolen, hvor det er bare mere lukkede lokaler. Det, jeg gerne ville have vidst, inden jeg startede gymnasiet, det var nok, hvor meget tid man skulle bruge på gymnasiet, og hvor meget tid det egentlig kræver. Man ved selvfølgelig godt, at gymnasiet tager meget tid i forhold til lektier og undervisningen, men også i forhold til det sociale. Nu er jeg selv en del af en mange udvalg, som faktisk kræver ret meget tid i forhold til, hvad jeg regnede med. Jeg bruger aftener på at være her på skolen og hjælpe mine udvalg, og jeg bruger møder og alt muligt efter skoletiden. Så det kræver også meget tid, også på det sociale. Altså, jeg tror, det kommer lidt med tiden, men et godt råd, som man måske ikke lige tænker over i starten, det er, at man ikke skal være så bange for, hvad der nu kommer til at ske. Jeg tror, man ofte lidt ser gymnasiet som en tid, der ligesom kræver meget af en, hvilket det også gør. Men jeg tror bare, man skal på en eller anden måde bare stole på, at alt nok skal gå, og at man kommer til at møde mennesker, man kommer til at kunne holde af, og man bliver budt på et virkelig trygt miljø. Jeg tror selv, jeg ville have ønsket og have vidst, at egentlig så... Jo, gymnasiet er selvfølgelig hårdt, der er mange lektier osv., men jeg synes også, det bliver meget hypet op i forhold til, hvad der egentlig er herude. Og det er så meget mere end lektier og skolearbejde. En normal skoledag for mig, det er jo, at jeg møder ind her 8-10. Til et modul, hvor der vi så kører med nogle pauser mellem hvert modul. Men egentlig så føles det ikke som så lange skoledage, selvom jeg oftest har fri klokken 3, fordi at vi har de her pauser, og vi bruger så meget tid på det sociale. På gymnasiet møder man en række fag, som man ikke har i folkeskolen.
Blandt andet så har vi et stort mediefokus her på stedet. Vi har en studieretning, hvor du kan få mediefag på A-niveau, hvor du arbejder med filmproduktion i alle tre år i gymnasiet. Men udover det, så har vi også en studieretning, som fokuserer meget på engelsk og det internationale, som hedder Global Society Class, hvor man har engelsk i engelskundervisning, men faktisk også i historie og i samfundsfag. Jamen et udvalg opstår ved, at der er flere mennesker, der har samme interesse og faktisk har lyst til at sidde og bruge tid på nogle ting. For eksempel har vi OEG Live, hvor det er mennesker, der er interesseret inden for det mediefaglige. Vi har en strikkeklub, som også er et udvalg, hvor der er folk, der godt kan lide at sidde og strikke eller hægte. Så det er egentlig bare folk, der har fælles interesse, der gerne vil mødes og sidde og lave det sammen, eller sidde og snakke omkring de samme ting. For at få den bedste skolestart, tror jeg bare, at man skal være åben. Også selvom det kan føles lidt akavet at gå hen til folk, man ikke kender, og snakke med dem. Det, jeg vil sige for, at man skal gøre for at få den bedste skolestart på gymnasiet, det er, at man skal være åben, og man skal være glad. Og man skal være villig til at tale med andre mennesker, selvom det måske er lidt skræmmende. Det, man skal huske på, det er, at der er lige så mange, der kender ingen, ligesom du ikke kender nogen. Så selvom du føler, at du er helt alene i verden, når du starter, så er der andre, der også er. Så alle har lyst til at tale med alle, og man skal ikke være bange for at gå op og gøre det. Det, man skal glæde sig mest til, når man starter på gymnasiet, det er helt klart de relationer, man får. Det bliver noget helt andet, end hvad man måske lige er vant til, fordi at det er netop det med, at man tager virkelig selv initiativet. Og så kommer man også til at lære rigtig meget af folk, fordi at de ligesom dig er på et tidspunkt i livet, hvor de skal danne sig.